Men så alle sammen med det, skal vi fortælle noget, Danmark ikke ved. Så ja, så skal vi bare gøre det nu, faktisk. Okay, for eksempel Donald Trump. Han blev sgu ikke præsident på grund af seerne, ikke? Han blev sgu bare præsident, fordi at han gav 1000 kroner til hvad? Han gav en milliard og sådan noget til alle dem der. Det er ikke det, det er fucked up til stand på ham. Altså når der er ikke på ham, så blev han det. Og ved du hvad? Det Hvide Hus, det er kraftigt bare sådan en stor tavle, hvor de kan male med døj. Ja. Men og så skal det bare vide noget. Det er bare en lille lejlighed. Donald Trump, han kan kraftigt ikke være derinde. Fordi Donald Trump, han er så fed. Lars Løkke, han skulle så fed, ikke? Men ham der, den brune nære mand, og sådan noget, ikke? Han er sgu lidt ja, Donald Trump. Used be English, eller sådan noget. Hvad fanden hedder det? Why you name Donald Trump? Jamen, det er bare mærkeligt kukuk. Ja. Og en kyllingky, og han er godt, skræn køkkenpip, skræn køkkenpip, skræn køkkenpip, køkkenpip. En radius indetrækker, en radius indetræk. Hvor brum, mamma brum, og det kan det miau. Jamen, det finder mig noget mærkeligt noget. Jeg kan for eksempel lave det BNP, dem. Smukke Sally. Smukke Sally. Smukke Sally. Smukke Sally. Casey siger, hun ikke sovet i et år. Og det der mener jeg ikke, at Casey, det er et andet gulddreng, bare synget. Undskyld Casey, hvis du ser det, men jeg mener det ikke. Nej. Hey, Thijs, kan du lege med mig? Ja. Fino, jeg kommer på tirsdag. Okay? Jeg spurgte bare lige, om han kunne lege på fanden da. Han kommer sgu på tirsdag. Gætter jeg. Jamen, det er for dyrt, og jeg skal en bolle og snømme og sådan noget. Ej da. Jeg tror, jeg skal til at slutte den. Vi ses.